Vi vil bevise sætningen om arealfunktionen. Den fortæller noget om, at når man finder stamfunktionen til f, så er det netop arealet under grafen. Nu vil vi definere arealfunktionen. Vi har en kontinuert funktion f, defineret i intervallet a til b. I intervallet har vi også x, og arealet her er afhængig af x. Og arealfunktionen er defineret som a af x, altså afhængig af x. Sætningen siger, at a mærke af x er lig f af x. Det vil sige, at arealfunktionen er en stamfunktion til f. Det betyder, at når man kan finde stamfunktionen til funktionen f, så er det lige med arealet under grafen. Vi har nu at gøre med en voksende kontinuert funktion. Vi har arealfunktionen, som er afhængig af x. I tretrinsreglen har vi altid et h, og det ligger her. Vi lægger h til og får punktet x plus h, som har den tilhørende y-værdi f af x plus h. I det første trin har vi altid at gøre med delta f, men her er det delta a. Denne pink rektangel har arealet f af x plus h gange h, som er maksimumsværdien for delta a. Den brune rektangel har arealet f af x gange h, som er minimumsværdien for delta a. I første trin skal vi kigge på delta a. Delta a er lige med arealfunktionen af x plus h minus arealfunktionen af x. I andet trin finder vi sekanthældningen, som er delta a divideret med h. Nu undersøger vi arealet delta a. Delta a er enten lige med eller større end minimumsværdien for delta a. Og den er enten lige med, eller delta a er enten lige med eller mindre end maksimumsværdien for delta a. Nu vil vi gerne have, at dette ligner det samme, som vi fandt frem til i andet trin. Derfor har vi divideret med h. Så kan vi se, at h går ud med hinanden, og tilbage har vi, at f af x er enten mindre end eller lige med delta a divideret med h. Delta a divideret med h er enten mindre eller lige med maksimumsværdien mindre eller lige med f af x plus h. Så skal vi til tredje trin, som går ud på, at vi lader h gå imod 0. Så vi finder grænseværdien for h gående mod 0, som er differentialkvotienten af ax, som var det hele gik ud på. Differentialkvotienten findes ved grænseværdien for h gående mod 0 af delta a divideret med h. A mærke, og det er det samme, som vi har stående her. Hvis h går imod 0, så ved vi, at f af x plus h er lig f af x. Så ved vi, at f af x plus h går imod f af x. Vi får, at der står f af x på den ene side og på den anden side a af x. Det vil sige, at vi har bevist arealfunktionen.